Et skib forlader havnen i Marseille. Der er kun 10 passagerer med. Skibet hedder Oslo. Det sejler gennem Gibraltarstrædet op gennem den engelske kanal og er nu en tidlig morgen på vej ind i Oslofjorden. Det har ingen kaptajn. Den, der sejler skibet, er en maskinist fra Kiev, der er blevet skadet efter Tjernobyl. Hvad er det for et skib, der sejler fra Marseille og til Oslo og med så få passagerer ombord? En af passagererne er en kendt forfatter, som har mistet sin hustru i et tragisk biluheld. Men han burde være i fly på vej til Reykjavik. Op til vulkanen Eyjafjallajökull, der samme dag går i udbrud og kaster sin askesky ud over hele Europa og lammer al flytrafik. Ja. Hvorfor ringer du til mig nu? Hvor jeg er? Jeg er her. Der er en irsk sang, der hedder Where am I? I am here. Næh. Ikke i et fly. Jeg er på et skib, tror jeg. Jeg ved ikke rigtig hvorfor. Ja, jeg har været i Venedig, og er nu på vej, ud i det blå. Jeg har altid været lidt tosset med blå. Ja. Nej, jeg siger blå, blå som himlen og havet. Nej, ud i det blå, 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 blå. Der er rytme i det. Blå, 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 blå. Jeg er svært ved at høre dig. Ja, nu er jeg på vej til Reykjavik. Jeg er ved at flytte knægten fra Dora 6 til Erik 5. Skakmat. Og derefter følger resten af sig selv. En af de 10 andre passagerer, en kvinde, burde være på vej i sin bil til lufthavnen i Marseille, med sin datter og sit barnebarn på bagsædet. Hvorfor sidder hun nu i cafeteriet på vej ind i Oslofjorden? Dengang jeg forsøgte at begå selvmord. Det er ikke sprogets mest flatterende ord. Suicidium. Var i Paris. Det smukker, hvis man ikke bruger ordet selvmord. Man siger, at man er blevet træt eller ked af livet. Bum. Så man blot ønsker, at ens hjerte stopper. Bum. Så det kan slå det sidste slag. Eller noget eller nogen har skræmt livet af en. Man stiller støvlerne. Tag skoene af. Og sætter dem pænt, eller mindre pænt, ved siden af sig. Og vader ud i bølgerne. Pum. Jeg troede, manuskriptet var på vej i trykken. Hvad er der sket? Titlen? Siger du titlen? Hvad er der i vej med den? Stokrosernes hjerte. Hvad det betyder? Hvorfor skal man vide det?
Der findes masser af den slags titler. Sørgegondolen. Dagenes skum. Natten er blid. Morgenrødmens løfte. Vi var ikke blot forelskede til op over begge ører. Det var en passion. Helt ud til de yderste fingerspidser. Og hvis vi rakte armen i vejret, langt, langt ud i himmelrummet. Hvad vi følte for hinanden, kræver ord, der ikke findes i sproget. Det nærmeste er... Nej, der er ingen adjektiv. Det bliver blot til nogle blege ord. Elskovsglød, flamme, brand, rus. Forteret af elskov. Paris er forelskende. Måske var det derfor, vi kun opholdt os der så få dage. Men hvordan skulle jeg kunne have forudset katastrofen den morgen? Verden er ved at blive kvalt i ens retning. Der helmes ikke, før vi alle spiser det samme, ser det samme, tænker det samme. Alt andet bliver forbudt eller udryddet, bliver kastet på bålet. Det hele er en stor afbrænding. Snart er det slut med ord som godhed, værdighed, ydmyghed, omsorg, tolerance, storsind. Visdom. Alt går op i røg, falder fra hinanden, smuldrer bort, aske. Alt gik så hurtigt. I de få sommerdage i Paris. Inden vi vidste et ord af det, var de forbi. Det lærer man med alderen. Sådan er livet åbenbart. Forbi. Forbi. Drøb. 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 Årene drøber bort. Forbi. Forbi. Og det bliver alle historier.